alle, der har lyst til at tale omkring deres oplevelser i hverdagen, i deres erhverv. Hvis I har lyst til at deltage, så meld jer til som taler, eller kom frem på dagen, hvor vi holder arrangementerne, og bed om at få lov at holde jeres tale, som omhandler gerne de 14 krav til regeringen, der er fremlagt. Kom til! Så skal vi have alle de friske landmænd dernede i hjørnet dernede til at trække herover på den plads herover. Kom frisk. Vi ser ikke friske ud. Så det er ikke lige sikkert, det er så meget med i kommentarfeltet lige nu, fordi nu er der lige nogle taler. Vi er effektivt friske. Jeg tænker, I godt vil høre. Og lige så snart I er landet herover alle sammen, så kommer vi i gang med vores indhold. Så kan jeg godt nå at sige noget, Thor? Ja, og jeg tænker, at vi skal præsentere, hvem vi er, og sådan lige, hvad vi sådan laver. Eller hvad vi kommer fra. Så alle ved, hvem vi er. Men skal vi ikke lige starte med noget andet? Jeg er fuldstændig fucking overbevist om, at der er næsten alle registrerede fantastisk, Magnussen. Det tror jeg faktisk ikke, der er. Jeg tror, der er mange flere, men... Tror du det? Ja, vi har bare ikke nået ud til alle sammen helt endnu. Men det kommer! Det gør det. Jeg vil godt sige, det var trial run i Aalborg her for en tid siden, og I har lige bevist, at vi kan gøre det bedre. Vi fortsætter. Ja. Nå, Thomas, undskyld. Ja, altså når det danske erhvervsliv samles og viser den effektivitet, som danskere jo kan vise, og som vi er kendt for, så går det stærkt. Og det kan vi se i dag med alle de traktorer, der er samlet. Så mange tak for, at I viste, hvad I kunne. Fantastisk. Velkommen til fælles demonstration for landmænd, vognmænd og fiskere. Så ved jeg så ikke, hvem vi mangler her i dag, men jeg ved, at vi mangler nok en del, men vi tager det for, hvad det er. Så hermed information om dagens program. Så et stort ønske til disse arrangementer, og det er at høre jeres taler heroppe. Så det vil sige, hvis I står med en lille ting i jeres baghoved, som I har behov for at ytre for medierne, over for vores regering og over for alle os andre, og især over for vores borgere, så kom herop og stil jer i kø herover til jeres højre. Så får I lov til at sige det. Det skal helst omhandle de her 14 punkter, som vi har skrevet, som jeg vil læse op lige om lidt. Alt andet venter vi med. Det er sådan en lille aftale, vi lige laver nu. Så det her det bliver på sporet. Og det var faktisk det. Skal vi fortælle de 14 punkter, så folk kan høre dem? Nummer 1, selvfølgelig, lad være med at forgifte vores køer. Nej til kemistoffet Bovaer. Som lovkrav nu. I bliver lige monteret her, venner, så vi kan ikke være med i kommentarer. Det er noget frygteligt svineri og forgifte de flotte danske køer. Vores bedsteforældre ville vende sig i graven, hvis de vidste, hvad der foregik. I hvert fald dem, der ikke er her længere. Landbruget skal ikke tvinges til at bruge tilsætningsstoffer, såsom Bovaer i dyrefoder, hvilket der lover at reducere metanudledning, men som kan skade dyr og menneskers sundhed. Kemistoffet Bovaer skal forbydes nu. Og stop uens regler i EU nu. Danmark skal ikke være testland for EU, som derved skader vores konkurrenceevne. Vi er jo langt bagud. Vi er de bedste, men vi er jo mega langt ud, når vi har en forretning. Vi kan ikke sælge vores varer. Alle køber alt i Tyskland. Det er forfærdeligt. Vi skal sælge det i vores eget land. Vi skal stå sammen om det. For så dør vi. Vi bliver udraderet fuldstændig af udlandet. Så vi skal være lige i EU. Det holder ikke det andet. De nye fossile brændstof og kilometerafgifter. Kender I dem? Ja. Skal fjernes nu. Lige nu. De nye afgifter på fossile brændstoffer og kilometerafgifter, der trådte i kraft den 1. januar, skal afskaffes. Afgifterne rammer både erhvervslivet og borgerne og forværrer leveomkostningerne i en tid, hvor folk allerede er økonomisk presset. Vi lever ikke i en mere stresset tid og mere økonomisk presset tid endnu. Udgifterne er kolo-enorme, og der er ikke tid til at være et menneske. Og der er heller ikke tid til at være menneske over for hinanden. Der er ikke noget medmenneskelighed tilbage i det danske samfund. Alle er pisse sure hele tiden. Man kan ikke lige give en lille ekstra chance. Man kan ikke lige, skal vi altså lave om på.
Det handler om, at økonomien er presset. Implementeringen af den grønne trepartsaftale skal udskydes nu. Og så er der en eller anden, der har skrevet et eller andet om hernede, og jeg ved ikke helt, om det passer, fordi jeg synes, det er åndssvagt, men må gerne i kraftsættes, når hele EU er på samme aftaleniveau som Danmark. Det forstod jeg sgu ikke noget. Vandrammedirektivet skal efterleves korrekt ifølge EU. Er det godt nok? Og så er der jo så noget med nogle regler om det, ikke også? Og herunder kemiske målinger. Vi skal have præcise målinger af, hvor forurening i vandmiljøet kommer fra. Kommunale rensningsanlæg og virksomheder bidrager markant til forurening, og det skal dokumenteres. Landmændene skal ikke pålægges hele ansvaret for forureningen af vandmiljøet. Og jeg kan huske, nu er jeg sådan en halv vognmand og bondesøn, jeg kan huske, at når jeg var med min far ude at grave, så var der altid snak om det her, og der var altid noget med, at kommunen ikke kunne finde ud af et eller andet. Ja. Så det skal der altså styr på alt det der. Der skal være specifik forklaring, hvor kommer forureningen fra, og så skal der gøres noget ved den, og det skal vi ikke alle sammen straffes for. Man skal løse problemet. Man behøver ikke at straffe nogen, man kan bare gå ud og løse problemet. BNBO-områder, beskyttelsesområder fra drikkevand, skal revurderes nu, står der her. Kommunerne må ikke uden videre fratage landmænd retten til at dyrke jorden eller sprøjte, hvis det skal indføres begrænsninger. Og jeg venner, skal der ydes fuld erstatning? Også. Hvordan lyder det? Er det ikke rart at få en erstatning, hvis nu man er blevet frataget alt fra staten? Ja, okay. Nummer 7. Fuld stop for solcelleparker. Danmark skal stoppe med at plastre landbrugsjord og naturområder til med solcelleparker. Solenergi skal udbygges på bygninger og industriområder, ikke på dyrkbar jord. Så har jeg tilføjet noget her, fordi jeg kan godt lide at sælge elektronik. Så der står her, elektronik bliver til skrotmarker. Vores efterkommere skal ikke betale for oprydningen. Og jeg havde samtalen med en politiker for nylig, og han havde egentlig ikke lyst til at medvirke i et interview med mig. Fordi nu sælger jeg jo elektronik, så jeg ved jo, hvad der er god elektronik, og hvad der er dårlig elektronik. Og det vil jeg sådan set gerne have at vide fra ham præcis. Hvad er det for nogle solceller, I sætter op? Hvor længe holder de? Og skal mine børn betale for at få skiftet dem ud igen om hvor mange år? Og det var lidt det samme som med fjernvarmen. Nå, nu går vi lige lidt ud over. Fjernvarmen, min far gravede fjernvarmen ned i Slagelseområdet i gamle dage. Og lige nu, der pisser det ud af fjernvarmen, man ligger alle steder. Og sort rør har det jo med at ruste i jorden. Jo. Så hvorfor fanden lagde sort rør ned? Hvad var ideen med det? Det er ikke andet 40 år, 60 år siden eller sådan noget. Fuldstændig vanvittigt. Nummer 8. Bevar den danske jord og skov nu. Vi skal beskytte Danmarks landbrugsjord og skov mod ødelæggelse gennem overregulering og fejlslagende grønne projekter. Jeg kan ikke høre jer. Nu er I lige vågne, ikke? 9. Stop oprettelsen af nationalparker nu. Husdyr. Og jeg siger, husdyr skal ikke overlades til sig selv uden opsyn. Det har været ulovligt i Danmark indtil nu, så vidt jeg kan huske. Der er vist mange, der har fået bøder for at lade dyr gå for koldt vand. Vi skal sikre naturpleje og landbrug i balance, hvor mennesker og dyr stadig kan bruge, nyde og pleje jorden. Jeg tror, det var et tillæg. Fjern bilafgifter og registreringsafgiften nu. Mobilitet er en nødvendighed, især i yderområderne. Gør biler billige og fjern afgifterne, så alle borgere får lettere adgang til transport. Og jeg har jo for sjov siddet og joket lidt på Facebook, fordi at inde i København, der vil de gerne være økologiske. Jeg har et rigtig godt forslag til det. Så kæmpe store parkeringspladser og aflæsningspladser ude på ringene, altså ringvejene. Det kunne skabe lidt arbejdspladser. Selvfølgelig med dansk arbejdskraft. Og så skal I til at køre hestevogn ind i København. Og så skal I bringe varerne ud med hestevogn, som i gamle dage. Er I klar over, hvilken kultur det kunne give? Og så er der masser af unge mennesker, der kan få et fritidsjob med at tage hestepærer op. Altså, det er jo økologisk. Det lugter, ja, og det er naturligt. Så er der lidt om afgifter. Tilbagefør alle afgifter på landbrug,
transport og fiskeri nu. Og I hørte godt, hvad der stod. Der stod tilbagefør. Det er der penge i. For de rigtige. Landmænd, fiskere og vognmænd er presset af uretfærdige afgifter, der gør deres erhverv urentabelt. Det kan jeg godt snakke lidt mere om, hvordan det er at leve i som barn. Det skal være muligt at drive virksomhed i Danmark uden konstante økonomiske byrder. Der er straks bøder hele tiden, hvis du bare gør en lille bitte smule forkert. Der er mistet mange barndomshjem på den bekostning. Og dem, der udsteder bøderne, er pisse ligeglade. De er fucking ligeglade med andre mennesker. Bare de får deres løn hver dag. Stop for yderligere regulering af landbruget. Danske landmænd oplever stadigt strammere miljøkrav og reguleringer, som truer både produktion og konkurrenceevne. Der skal være plads til et stærkt og bæredygtigt landbrug uden nye restriktioner. Afskaffe alle grønne afgifter og CO2-afgifter på energi og transport nu! De grønne afgifter rammer almindelige borgere hårdt og øger leveomkostningerne. Er der nogen af jer, der kan mærke det? Den grønne omstilling skal ske gennem innovation, teknologi og investeringer. Og her snakker vi ikke om den der overfladiske investering og den der overfladiske teknologi, de lukker ud med dårlig elektronik, som går i stykker efter 5 år, som vi skal hen og bruge penge på igen. Det ødelægger regnstykket. Og især skal vi ikke beskatte danskerne yderligere. Stop for urimelige ejendomsskatter, indtil det nye system er udviklet helt. Jeg synes jo, vi skulle lave et helt nyt system for de der ejendomsskatter der. Fordi det er jo en vild skat, vi skal betale for noget, vi allerede har betalt for én gang. Stop for nye ejendomsskatter, indtil systemet fungerer. Kommer aldrig til at fungere. Gennemsigtighed i beregninger og vurderinger. Det vil vi meget gerne have. Det skal være sådan, at man har lyst til at gå ind og åbne computeren og trykke på en knap. Det gider man ikke, fordi der har siddet en eller anden og lavet det der, som ikke har kunne finde ud af hans arbejde. Fordi lønnen kommer jo alligevel, når man arbejder inden for de her områder. Og det er der problemet ligger. Alle os andre, der er selverhvervende, vi får kun penge, hvis kunden er tilfreds. Og nogle gange, så får vi ikke pengene alligevel. Der skal være en ret præcis forklaring på, hvad man skal betale. Der skal være gennemsigtighed i beregninger og vurderinger. Og der skal ikke stå et eller andet, man ikke forstår. Det skal skrives på dansk. Basisk dansk. Og det forstår jeg ikke, de ikke gør. Lærte vi ikke det i folkeskolen alle sammen? At man skulle skrive tingene, så de kunne forstås af alle. Ja, det var i hvert fald det, jeg lærte. Der skal sættes en midlertidig stopper for de nye ejendomsskatter, indtil skattesystemet er fuldt opdateret og gennemskueligt for borgerne. Det er uacceptabelt, at ejendomsejere bliver mødt med uforudsigelige skatter, uden at de får klar besked om, hvad de reelt skal betale og hvordan. Beregningerne er lavet. Borgerne har krav på gennemsigtighed og retfærdighed. Retfærdige ejendomsbeskatninger, tak. Ingen skal betale 1 krone, før det nye ejendomsvurderingssystem er fuldt funktionsdygtigt, og alle beregninger er korrekte og tilgængelige. Og i fremtiden, så er vi sådan set færdige med de her 14 punkter. Og I kan selvfølgelig få en kopi af dem, hvis I har lyst til at tage dem med hjem. Så kommer I bare herop. Og i fremtiden ønsker vi gerne, at flere erhvervsgrupper og jer, som er ansatte, deltager i de her demonstrationer for den fælles sag. Omkring de 14 punkter, til at starte med. Nemlig at skabe et land, der er værdigt for vores børn og børnebørn, som helt sikkert kommer til at være lige så arbejdsomme, som alle jer, der står her, og alle jer, der ikke er med derude. Og det skal være rart at gå på arbejde, og det skal være rart at knokle røven ud af bukserne, til blodet springer fra ens negle. Der skal være noget, man vil ofre sig for. Det er der ikke i øjeblikket. Hvor meget får I hjem, hver gang I betaler så meget i skat? Hvor meget er der så tilbage til jer, når I betaler alle jeres udgifter? I behøver ikke sige det. Jeg ved det allerede. Det er ikke særlig meget. Nej. Så det skal vi altså lave om nu. Det duer ikke alt det der. Så det vi ønsker herfra, det er at alle jer, der står her, hvis der er nogen af jer, som har et eller andet, I vil sige, så kommer I herop, og I skal stille jer herover til jeres højre. Hvis ikke I har noget at sige i dag,
så kan I komme næste gang, for vi bliver ved og ved og ved. Og vi bliver ved lige så længe, som vi gider at møde op. Og jo længere tid vi bliver ved, jo flere bliver vi helt naturligt. Og jeg er ligeglad, om det tager et år. Overhovedet, jeg er fuldstændig ligeglad. Det skal bare blive ved. Og vi har masser af tid. Endnu en gang velkommen til. Og nu vil vi starte med Michael. Nu skal han sige noget. Nu må han gerne sige noget. Må jeg det? Så vil jeg gerne have Torbjørn Hop som det første. Og så vil jeg sige tak til Thomas for en dejlig præsentation. Og mens Torbjørn han kommer herop, så vil jeg så også skynde mig at sige tusind tak. Virkelig, altså. Prøv at høre at stå og få lov til at filme den her cortege af traktorer, der kørt ind. Alle de opkald, jeg har fået, Michael, der er 50 traktorer, der er 75, der er 100, der er 100, der er 200 traktorer. Det er jo helt vanvittigt. Det er så super godt at se, at I er her, og I gerne vil bakke op omkring det her. Og det håber I bliver ved med fremadrettet. Nu vil jeg give ordet til Torbjørn. Jeg har for nylig set en af hans videoer, hvor han ikke er helt tilfreds med den situation, vi står med lige nu. Og jeg bakker ham 100% op. Så velkommen til, Torbjørn. Og lad os høre, hvad du har. Tak for det. Og goddag, som vi ser op i Nordvendsyssel. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan snakke dansk, så I forstår, hvad jeg siger. Jeg hedder Torbjørn Thomsen. Jeg er mælkeproducent oppe i en by, der hedder Sindal oppe i Hjørring. 30 km fra Skagen, så jeg er kommet hjemmefra i dag. Jeg har været mælkeproducent siden 87, og det er jeg fandme altid været stolt over. Jeg producerer fødevarer med god samvittighed, og det mener jeg ikke, at jeg bliver ved med at kan, hvis jeg skal i min køer på her. Efter sigende skulle de reducere køernes metanudledning med en vis procentdel. Ja, hvor meget hjælper det på vores 15 eller 1,5 million køer i Danmark? En dråbe i havet. De siger, det er afprøvet. Men hvorfor er det så kommet frem til, at vi skal lave flere test? Det er stærkt sag det her. Vi kan ikke få det hjem i renvarer. Vi skal have det hjem i vores mineralblanding, eller også skal det være blandet op i vores kraftfoder, når vi får hjem, for vi må ikke røre ved det overhovedet. Det skal vi så fodre vores køer med. Fandme nej. Fuldfoder. Der er nok nogen her, der ikke ved, hvad fuldfoder det er. Der er også dem, der ved, hvad det er. Men de har en kæmpe stor fodermixer, hvor alt køernes foder kommer i. Det bliver blandet det hele. Så skal vi have det boer for i vores foderblanding. Det er godt så, men det der restfoder, som bliver tilbage ved, der på fodergang ved vores mælkesøer, som vi bruger til vores kvier, det må vi ikke længere. Fordi boer, det må ikke bruges til kvier, der ikke er kønsmoden. Fordi så kan det påvirke deres udvikling af deres æggestokke. Jamen hvad fanden skal vi putte det, undskyld jeg siger det, men skal vi putte det i vores børn, når de drikker vores mælk? Nej! Og ikke nok med det skal regnes ud på CO2. Hvad så med det restfoder, som vi skal destruere, hvad derfor vi ikke kan bruge til vores kvier længere? Er der ikke CO2 i det? Det tror jeg, der er. Siden 2020 har vi lavet klimaregnskab i Arla. Vi registrerer gødning, vi registrerer dieselforbrug, grøn el, og så videre, og så videre, og så videre. Det vi laver regnskab på fuldstændig ned i detaljer i Arla-regnskabet siden 2020. Så jeg tror nok, vi gør, hvad vi kan for at få CO2 til at passe. Men så er så noget, der hedder Arla-gården. Der er vi så tvunget til at skal fodre vores kalve helt fra starten af med fuldfoder. Hvordan skal vi lige lave? Skal vi så lave en lille bitte blanding til vores små kalve, der ikke må få boer? Jeg ved ikke, hvordan vi vil praktisere det. Så kan man stille sig selv et spørgsmål. Hvad er det her for noget? For køernes ydelse, den falder. Det de regnet ud på, den falder med cirka 3% i de test, de har lavet. Er det fordi skyldes det smerter? Eller er det ubehag ved køerne? Hvorfor falder deres ydelse, når de skal have boer? Ja, så var den der med æggestokken i kvierne. Jeg tror ikke, det er sundt. Det har jeg også lavet test på mennesker. Det er det samme der. Så melder den ministeriet fra den grønne trepart. Det lyder fandme flot. De melder ud, at der er en kæmpe stor opbakning for at bruge boer. For 92% af mine kollegaer har søgt om tilskud til omkostningen ved at bruge boer. Ja, men selvfølgelig søger vi om tilskud, for det skulle vi gøre allerede inden 1. december, tror jeg det var. Og gjorde vi ikke det, så fik vi ikke en penge.
Så hvis nu vi er tvunget til at skal bruge det, så tror jeg også, at vi søger tilskud til at købe det for. Det er jo meget logisk, men det er ikke et med, at vi bakker op om det. Og vi har også lidt skatter og afgifter, vi skal have betalt. Så kære kollegaer, jeg håber stadigvæk, der er mælkeproducenter på Sjælland. Jeg vil bede jer om at bakke op om det her. Bakke op sammen med vores forbrugere, så vi kan få det her stoppet, for det er galdemandsværk, det her. Tak for ordet. Tak for det, Torbjørn. Og Torbjørn havde jo taget turen fra Jylland og herover for at deltage i dag, så det er også en indsats, må man sige. Så tusind tak for det. Så har jeg fået forlyden om, at jeg har en Britta Thomsen på listen, som jeg meget gerne vil have heroppe. Men inden at vi kommer til Britta, så har vi Susanne Borgård fra Nye Borgerlige, sidder i Sorø kommunal politik, og så er hun landkvinde, og hun har udlændingsejendom, så man må sige, at hun har lidt af de her forskellige emner, som vi har med at gøre i dag. Overskriften på hendes tale i dag, det er frihed, fællesskab og fremtid. Så værsgo Susanne, lad os høre, hvad du har at sige. Tak for ordet. Jeg kan lige så godt sige, hvad er det for et Danmark, vi ønsker at leve i. Hvad er det for en fremtid, vi ønsker for os selv og vores børn. Jeg må sige, da jeg så jer komme med lastbilerne, jeg blev simpelthen så rørt. Fordi det viser fællesskab. Og I landmænd, ja der kommer. Men jeg tænkte faktisk på jer som græsrødder. Altså lidt i den der landmændsterminologi. Men vi har simpelthen brug for græsrødder ude blandt danskerne, blandt landmændene og også i erhvervslivet, forskellige interesseorganisationer. Vi har simpelthen brug for, at der kommer græsrødder på banen. Frihed, det er ikke kun landmændene, der skal have frihed. Det er faktisk også alle sammen, der har brug for det. For vi trænger det. Vi er simpelthen under et massivt pres af nogle politikere, som overhovedet ikke evner at se ind i, hvordan virkeligheden er for helt almindelige danskere. Det er, vi har fået et liv egentlig, hvor vi sådan synes, vi har det meget godt. Men vi er så reguleret. Vi er så presset. Og vi bliver udsat for nogle ting. Nu bogvejr, det er bare et eksempel på det, vores regering finder på at lige byde landbruget. Men det er jo også transportsektoren. Alle dem, der kører transport rundt i vores land og henter varer, som skal sendes til udlandet og som skal fragtes imellem Sjælland, Fyn og Jylland med vejafgifter, som gør det sværere at være selvstændig. Det er egentlig også vores offentligt ansatte. De har heller ingen frihed mere. De har ingen frihed og tid til at være nærværende, fordi der er så stort et bureaukrati med ting, der skal overholdes. Så det er jo os alle sammen, der er udsat for et kæmpe pres. Hvis vi tror, at Venstre, Troels Lund Poulsen, hvis vi tror, at Mette Frederiksen, og hvis vi tror, at Lars Løkke kommer og redder os, så er jeg nødt til at sige til jer, det kommer ikke til at ske. Det bliver kun værre. Og det er kun danskerne, der kan lave op på det. Altså, ved I hvad? Kom lige ud i virkeligheden. Lars Løkke har lige ønsket os alle sammen godt nytår ude fra Thailand. Hvordan tror I, han er kommet derud? Altså, men selvfølgelig, så skal vi alle sammen tro på, at det er køerne, der er skyld i, at vi har et klima, der er under pres. Det håber jeg ikke, der er nogen af jer, der tror på. Jeg må bare sige, også til Venstre, som historisk har været landmændenes parti, der er simpelthen nødt til at sige til jer, at den tid den er forbi. I kommer simpelthen til at finde jer et andet parti at stemme på. Politikere i dag, de skal altså gøre, hvad de siger, for det er en mangelvare. Jeg ser det ude i lokalpolitik. Man siger, og man lover lokalpolitisk, og man gør ikke en dyt af det. Det er tom snak, det hele. Bogvejr, der er jo det. Vi er en lille smule kvinder her. Vi ved jo godt også, der har armet, at hvis vi har spist hvidløg, så vil vores babyer, de bringer på næsen og vil ikke drikke vores mælk. Jeg har da prøvet det selv. Og når man nu tilsætter, altså jeg er jo ikke hverken kemisk veluddannet eller noget på den vis, så det skal jeg ikke kloge mig på. Men jeg ved bare, at hvis man ammer og giver mælk til sine børn, og man har spist hvidløg, så kan babyen altså ikke lide mælken.
Så jeg tænker, når man tilsætter et kemisk stof til vores malkekøer, så er der 2 spørgsmål, der melder sig. Hvorfor gør man det? Og hvad vil man opnå? Kunne det, man vil opnå, kunne det opnås på en anden og bedre måde? Man kunne måske flyve lidt mindre. Men det er jo ikke så nemt at bede danskerne om at flyve mindre, at det er nemmere at presse landmændene. Men jeg vil ikke drikke mælk med bovær. Jeg synes ikke, det er rimeligt. Og der må danskerne skal vide, at kvægbønder, der har besætninger under 50 malkekøer, er ikke underlagt det her lovkrav, som vores nuværende regering har pålagt mælkeproducenterne. For det er sådan set ikke vores mælkeproducenter, der har fejlen. De skal rette ind. Det er lov det her nu. De skal tilsætte bovær. Det er en regel. Det skal tilsættes nu her fra januar. Alle besætninger over 50 mælkekøer, de skal gøre det. Så kan man sige, regeringen har også fået den her fine idé, at vi skulle have store græssere ud i naturparker. Og ved I hvad? De kan leve i luft. De skal ikke have noget mad mere. En hver landmand ved, at når man har en ko og en hest, så skal den altså have noget mad om vinteren. Hvordan kan det opstå, at man tror, man kan lukke store dyr og bisoner ud på Bornholm, og så lade være med at give dem foder? Jeg synes, det er fuldstændig utilstedeligt. Ja, det er så frygteligt. Jeg er nødt til at sige, om det skal være det sidste, jeg gør, så er statsfinansieret dyreplageri, det skal stoppes. I skal jo tænke på, at det foregår med vores skattepenge. Der er mange, der arbejder rigtig meget i Danmark og betaler verdens højeste skat. Og jeg vil bare sige til alle danskerne, skattetrykket og det, vi betaler i skat, det er ikke lige med den service, vi får. For hvis I oplever, at vi betaler mere og mere i skat, men servicen, den bliver jo ringere og ringere. Det ser vi jo i skolerne, på plejehjem og i daginstitutioner. I daginstitutionerne, der handler det helt kommunalt om at få flere børn ind på 40 kvadratmeter. Det er fuldstændig vanvittigt. Tilbage til fællesskabet. Vi skal løfte i flok. Danskerne, vi skal ikke krise med hinanden. Vi skal samarbejde. Men vi er også nødt til at sige til politikerne, inden for de faggrænser, vi har, om det er landmænd, om det er vognmænd, om det er selvstændige erhvervsdrivende og de offentlige ansatte, så er vi nødt til, når vi stemmer, og stemme på partier, der vil noget, der ændrer sig. Hvis vi bare bliver ved med det samme og kører i den samme retning, fordi vi frygter noget usikkert, en anden fremtid, fordi vi bliver lovet af nogle politikere noget, som vi tror på, når de siger det, men det bliver aldrig nogensinde implementeret, så ændrer det sig ikke, hvis ikke man stemmer anderledes. Og der er faktisk ikke mange partier at stemme på, det er jeg ked af at sige til jer. Der er nok kun Dansk Folkeparti. Måske Danmarksdemokraterne. Jeg kan bare ikke se dem her i dag. Der er Nye Borgerlige, og så er der Borgernes Parti. Det er jeg nødt til at sige. En ting mere. Elpriserne. Hvordan har man fået bildet danskerne ind, at vi skal have grøn omstilling i et omfang, som er fuldstændig vanvittigt, som intet har med grøn omstilling at gøre, fordi man indregner ikke CO2-aftryk på transport. Det eneste, der er sket for danskerne, det er dyre elpriser. Der er ikke nogen stabil energi i Danmark længere, og vi skal alle sammen være glade, for vi kan lave mad før klokken 4. Og efter klokken 21, fordi der har vi råd til at tænde for ovnen og kogepladen. Det er jo fuldstændig vanvittigt i et velfærdssamfund. Hvordan kan det opstå? Jeg fatter det ikke. Så tilbage til noget positivt. Det er vores fremtid. Fremtiden er vores. Og alle os græsrødder, det er jo os, der er her i dag. Og jeg kæmper i kommunalpolitikken. Og jeg kan fortælle jer, jeg var der, om jeg så ikke fik løn for det. Det her, det er en sag, der skal kæmpes. Og det er kun danskerne, der kan ændre det her. For danskerne har muligheden for at stemme anderledes. Jeg kan bare konstatere, at den nuværende regering, den skal afsættes. Der skal ske et regeringsskifte. Venstre, Socialdemokratiet
og Moderaterne, de har ikke holdt, hvad de har lovet. Punktum. Længere er den ikke. Held og lykke til jer alle sammen, og thumbs up til alle landmændene, og tak for mad. Tak, Susanne. Det er jo rart at se, at politikerne faktisk ikke over en kamp lidt har tabt sutten. At der faktisk er nogle politikere, der godt ved, hvad der foregår. Det er dejligt at se. Så tusind tak for det, Susanne. Den næste taler er så faktisk den bedre halvdel til vores tidligere taler. Så det vil sige, at vi har 2 jyder i hvert fald, der er kommet. Jeg har hørt noget om, der er kommet en hel bus. Det er jo helt fantastisk. Men den næste, hun er social- og sundhedsassistent, så hun arbejder inden for sundhed omkring vores, alt hvad der har med sundhed at gøre. Og hun er så gift med Torbjørn, som lige har været hårdt. Og hendes emner i dag, det er naturligvis Bovaer, og så er det børnene, og så er det vores fremtid, og så er det selvfølgelig sundhed. Velkommen til Britta. Hej, jeg hedder Britta Thomsen, og jeg kommer også fra Sindal op ved Hjørring, 30 km syd for Skagen. Jeg har også fået lov til at sige lidt i dag, og det er jeg rigtig glad for, fordi debatten om Bovaer ligger jo både mig og, som I kan høre, min bondemand stærkt på sinde. Jeg er gift med mælkeproducenten, men så er jeg også mor til 6 børn, og jeg er bedstemor til 4. Ud af de 6 børn, jeg har, er de 5 uddannet, eller på vej til at blive uddannede landmænd. Men hvad er det for en fremtid, de uddanner sig til? Gennem de sidste 39 år har jeg delt bord og seng med en passioneret, reelt ærlig og arbejdsom bondemand, som hver eneste dag, 365 dage om året, er stået op, glad og tilfreds med sit virke for at producere gode, sunde og rene, naturlige fødevarer til de danske forbrugere. Og det har han gjort med ære og værdighed og stolthed. Lige indtil nu. Fordi nu har vi fået en frygt i hjertet over, at han bliver tvunget til at skulle putte Bovaer i vores køer. Bovaer, som kan indeholde kemi eller giftstoffer. Det er noget kemi, som egentlig ikke er gennemprøvet til fulde. Vi har altid brugt vores egen mælk til direkte fra koen, men nu er jeg så også bekymret, fordi jeg nægter at fodre mine børn og børnebørn med gift. Bovaer har været brugt i enkelte besætninger siden 2022. Det tror jeg ikke, der er ret mange forbrugere, der har hørt om. Det er kun 2 år siden. Men hvad med effekten af det og langtidspåvirkningen? Det ved de ikke noget om. Her er det faktisk tankevækkende, at der skal bruges værnemidler som briller og mundbind og handsker. Og at det absolut ikke må komme på huden. Det her, det kan også have store konsekvenser for mænds fertilitet. Det er jo der, hvor vi skal begynde at tænke på, kan vide, hvordan det kommer til at påvirke. Får vi flere børn og børnebørn i fremtiden? Desuden så betyder det jo også yderligere kontrolbesøg på vores gårde. Da hvis vi ikke bruger det, der kan vi risikere at få kæmpe store bøder. Nu skal det her så ikke være en hets imod vores mejeri Arla. Det er nemlig ikke dem, der har bestemt, at vi skal bruge Bovaer. Nej, det er Mette Frederiksen og company. Og sidst jeg tjekkede grundloven, der læste jeg, at ejendomsretten er ukrænkelig. Og jeg mener bestemt, at det er os, der ejer vores køer. Men nu skal andre til at bestemme, hvad vi skal fodre dem med. Nu er det nok. Vi er simpelthen nødt til at stå sammen og få stoppet galskaden, så vi kan sikre os, at de gode danske produkter, der bliver produceret nu, forbliver kemi og giftfri. Vi skal stå sammen, så vi kan vise Mette Frederiksen, at vi ikke er nogen nikkedukker. Hun kan trække alt ned over hovedet på, som det passer bedst for hende og hendes klimaregnskab. Så har du kroppen kær, så stop Bovaer. Så kom der power. Ja, Britta er ikke ret stor, men hun har en ordentlig stemme.
Tak, Britta. Nej, jeg fik ikke kaldt Claus Bedemann op før, men hvis han har tid til at komme op, så tager vi ham lige om et øjeblik. Så kan I jo se, at det er jo primært traktor. Også selvom at vi har inviteret vognmænd, lastbiler til at komme i dag, så er der nogle betingelser for os chauffører og vognmænd, som gør, at det har været nærmest umuligt for dem at deltage i dag. Og så kan man så sige, at så er det en forkert dag, I lagt det på. Og det er det så alligevel ikke, fordi at det skal jo være en dag, hvor folk et eller andet sted har mulighed for at komme. Men vi som chauffører og vognmænd er underlagt noget, der hedder køre-hviletidsbestemmelser. Og langt de fleste af de her chauffører og vognmænd, de er jo tvunget til i weekenden at holde fri. Det er noget farligt noget. Men afhængig af, hvornår man er kommet hjem fredag, så skal man holde x antal timer, inden man må køre igen. Og hvis man ikke holder de her x antal timer, så kan man faktisk få et bødeforelæg, når pot og pande kommer forbi, også kaldt politiet. De kan køre op på siden af os, på nogle af de nye lastbiler her, og så kan de faktisk registrere, om vi har overtrådt køre-hviletidsbestemmelserne. Og hvis lastbilen ikke er så ny, den kan det endnu, så sidder der sådan en fin lille chipkort i lastbilen, som han kan tage ud, og så putte ind i sådan en irriterende træls læser, han har. Og alt, hvad der er rødt, det er noget, der koster penge. Så derfor så har vognmænd og chauffører haft ret svært ved at deltage i dag. Fordi de er nødt til at blive holdende hjemme for at overholde køre-hviletidsbestemmelserne. Der er selvfølgelig nogle regler, der gør, at vi kan justere lidt på det. Men hvis man allerede har gjort det tidligere i køreperioden, så har man et problem i forhold til det. Så derfor så er der desværre ikke så mange af dem, der har været med i dag, fordi man kunne ikke nå rigtigt at planlægge det her i forhold til det. Men jeg ved, at vi har opbakningen for rigtig mange vognmænd, rigtig mange chauffører, og de er vognmænd og chauffører, som rent faktisk er dukket op i dag. Jeg vil selvfølgelig også sige tak til, ligesom til alle landmændene. Og nu tror jeg, at Claus han faktisk er ved at være klar. Han er så en af dem, jeg ikke har fået lov til at få nogle informationer på, så jeg ved kun, at han er fra Nye Borgerlige. Det kan jeg også se på ham. Så jeg håber, han har lidt at fortælle selv om, hvem han er og hvor han kommer fra. Så velkommen til, Claus. Jeg ved, du hører til her i Ringsted, er det ikke rigtigt? Ja. Er der lyd på det? Ja, det er der. Ja. Ja, jeg hedder Claus Bedemann. Jeg sidder i byrådet her i Ringsted for... Og så sender de mig over til næste, så ender jeg ude over kanten her. Nej, som sagt, jeg hedder Claus Bedemann. Jeg sidder i byrådet her i Ringsted fra Nye Borgerlige. Og jeg har også udlejningsejendom. Jeg er ikke nogen gård, men jeg snakker tit med bønderne, så de bliver virkelig dårligt behandlet. Det er Ringsted af vores kommunalpolitikere også. Da jeg var barn, der Venstre, det var jo bøndernes parti, landbrugets. Og jeg er født i en arbejderfamilie, så Arbejdernes Parti, det var Socialdemokratiet. Det har Mette Mink og Lars Ulykke, som jeg plejer at kalde ham, undskyld med franske, fuldstændig glemt. Den der regering, vi har nu, er jo helt væk fra skiven. Nå, så kunne jeg høre det. Godt. Nej, jeg stod med den. Okay. Hvorfor gør de det? Det er fordi, de kun tænker på sig selv. Alle dem, der sidder inde på borgen, det eneste selv min gamle partiformand, hun sagde, jeg skulle aldrig være levebrødspolitiker. Og det er så det, hun er nu. Og jeg vil gerne sige, eller jeg kan næsten godt påstå, at jeg er den eneste, der sidder over i byrådet og er ligeglad med, hvad jeg får. Det går alle mine byrådskolleger meget op i. Hvad giver udvalgsposter osv. Det er så usmageligt. Man kan sige, med de der solceller, som vi er ved at plaster hele Danmark til, og vindmøller, der havde vi et kæmpe projekt her i Ringsted, hvor vi skulle plante hele disse gårde til. Og så står ham, direktøren, og siger, jamen så får I billig strøm. Han var simpelthen fuld af løgn. Det ved I jo alle sammen. Og det mest tåbelige er jo, at i København, der kommer man græs på tagene. Herude på landet, ja, der kommer man solceller på græsset. Og det afgiver jo PFOS. Det vil sige, efter 5 år kan du aldrig dyrke noget på det der. Og de der får, der går og spiser det, jamen det kan du heller ikke spise. Nede på Lolland, der ligger over 480.000 tons affald fra vindmøller. Det er epoxy. Det bliver bare gravet ned. Hvis I kører mod Sorø, der er en kæmpe grusgrav. Det var der også engang nede på Lolland. Nu ligger de op oven på jorden. Det er fuldkommen tåbeligt. Og
Men jeg vil lige rose arrangørerne her. Det er fedt at se så mange, og vi virkelig kan rykke. Så tak skal I have for det. Det eneste, der gør, at vi kan ændre det her, og få nogle politikere ind, der tænker som borgerne. Fordi altså, nu når vi jo snart 100%, vi betaler af skat. Jeg vil tro, Mette Mink, hun kan nok hæve 110% ind. Men det kommer desværre nok ikke så til at ske. Det eneste, der vi kan ændre alt det her på, det er, I stemmer på nogle andre politikere, på dem, der har magten nu. Fordi de er der ikke 5 potter pis værre. Tak for ordet. Hej Michael. Hej Thomas. Det er nogle seje mennesker, der er her i dag, hva'? Jeg synes, det ser ret seje ud. Det synes jeg også. Altså, jeg er vild med de her traktorer. Det er jeg. Jeg var ikke klar over, at vi havde så store traktorer i Danmark. Det ved jeg godt, vi har. Fordi de der store grønne fedttraktorer, så nogle af jer faktisk født og opvokset omkring derhjemme. Så jo. Jamen, jeg er også glad for de grønne, men det er John Deere. Ja, det tænkte jeg godt. Det er John Deere freak. Ja. Og så kan jeg jo se, at nogle af dem faktisk prøver lidt at lege, ligesom også truckers med nogle horn, der vil noget mere end bare lige sit dyt. Ja, men jeg tror, de skal være glade for ikke, at vognmændene de er kommet, fordi så er de... Nej, de havde blegnet. Altså, der er jo slet ikke lys nok på de her traktorer. Det er jo helt til grin, mand. De skal have noget mere på. Der er ikke nok idéer på i hvert fald. Nej, hvorfor har I ikke tændt på jeres rotorblink? Ja. Hallo? Så, hallo? Men prøv at høre, nu er det faktisk Thomas' tur til at sige lidt. Han er fysiklærer. Nej. Enormt kedelig. Ja, ikke. Men han kan i hvert fald noget. Og så, når han nu er færdig, så kunne jeg godt tænke mig at se René Lillehjælper heroppe. Jeg ved ikke, hvor han er blevet af, hvor han har gemt sig hen. Men Thomas? René, hvor er du henne? Nå, men først og fremmest, jeg ved ikke, fik du præsenteret dig selv? Nej, det skal jeg heller ikke lige nu. Okay. Så vi gør det senere. Men prøv at høre. Thomas er, som han selv sagde til at starte med, han er landmandssøn, og han er lidt vognmandssøn, og så er han lidt fysiklærer, og så er han lidt altmuligmand, og så har han butik, og han kan mange ting. Her der vil han fortælle lidt om noget CO2 og noget klima og sådan noget, og jeg tror faktisk, det bliver ret spændende. Så Thomas, take it away. Ja, tak. Jeg er mere vognmandssøn, end jeg er landmand. Så. Men i min familie har vi faktisk været landmænd siden 1754, Vollerup i Kalundborg, og det er lang tid siden. Så nu skal vi høre en gang her. Jeg har fået instruktioner af en fysiklærer, så jeg er faktisk ikke fysiklærer. Men jeg har fået instruktioner af en fysiklærer, som faktisk snakkede til Aalborg-demonstrationen omkring det her meget, meget udbredte CO2. Og vi har jo alt for højet CO2 i vore dage, hvis vi skal lytte til regeringen, og hvis vi skal lytte til medierne. Så jeg så faktisk, jeg har her på telefonen, der har jeg sådan et lille udklip, og jeg vil prøve at se, om jeg kan finde det til jer her. Det er sådan meget vigtigt, at man kan dokumentere det, man siger. Og på TV2, der stod, at vi havde omkring en 400-500 ppm, parts per million, CO2 i atmosfæren. Og det er jo meget cool, at vi har det. Det synes de er forfærdeligt. Og så gik jeg ind og kiggede lidt på det, og tænkte sådan lidt, jamen 400-500 parts per million, det må vi jo lige se, om hvor slemt er det egentlig, ikke også? Så jeg ringede til min gode ven, Niels Christensen fra Nordjylland, og så sagde jeg til Niels, hvad går det egentlig ud på, det der med de der ppm der? Så siger han så, jamen, det ved de jo nok ikke helt noget om. Så sendte han mig sådan en graf her. Og som I ser, så har jeg jo med mit mekaniske svendebrev, så har jeg jo så tegnet sådan en graf her, og I er jo velkommen til at trække nærmere herop, så vi holder en lille fest omkring det her diagram. I kan se her, der er en grøn streg her, og den går jo noget opad, og så kører den ellers lidt ned og lidt op igen, og det er ligesom aktiekursen, ikke? Og nu er vi helt hernede. Det er ikke en skid, hvad her nu er det, vel? Se. Og så
Så har vi herude nogle blå tal, og de blå tal herude, det er parts per million, altså ppm, og ppm står for, hvor meget der er i atmosfæren. For eksempel når vi har ilt, så har vi selvfølgelig også noget, der hedder CO2. Og den grønne streg her, kan I se helt heroppe, der er 6-8.000 ppm. Og det er for cirka 550 til 600 millioner år siden. Der var omkring 6-8.000 ppm CO2 i atmosfæren. Så hvad sagde jeg lige før? TV2 har sagt, at vi havde omkring 450 ppm i dag. Det vil sige, at vi er jo helt herovre. Så nu spørger jeg så jer, har vi et CO2-problem i Danmark? Har vi et CO2-problem i hele verden? Jeg vil gerne forklare det lidt igen, for jeg var måske lidt hurtig, men for 550 millioner år siden, 550 millioner år, der havde vi omkring 6-8.000 ppm i atmosfæren af CO2. Hvorfor havde vi det? Det havde vi, fordi det var den kambrianske periode, kalder man det. Og I kan se, at jeg har skrevet det her, det står lidt mærkeligt. Der er alle mulige perioder i vores tidsalder, og herover der er Jurassic-tidsalderen, og det var dengang, hvor der var dinosaurer jo. Det ved vi jo godt alle sammen. Så i den kambrianske periode, der startede en masse dyr i havene, verdenshavene, med at blive formet. Og de døde selvfølgelig også til sidst, og blev lavet om til fossiler. Og i den her proces, der blev frigivet en masse CO2, som så gav den her store, kæmpe spike, den store spids i ppm i atmosfæren. Så hvis nu at vores regering havde eksisteret for 550 millioner år siden, så havde de kunne brokke sig, ikke også? Men vi har altså ifølge TV2 så lille opslag, som jeg har her på min telefon, så ikke de kan slette det nu. Der har vi altså dokumentation for, at de har fundet et eller andet sted, at lige nu, der har vi 450-500 ppm i atmosfæren. Så I kan komme herop og tage et billede af den, og I kan prøve at gå ind, for I skal ikke tro på mig. I skal gå ind på Wikipedia, og så skal I slå ppm op. I skal gå ind og slå CO2 op. Og så skal I selv gå ind og finde den her graf. Den findes i flere afskygninger. Der findes også en graf, der fortæller lige præcis, at vi lever i en CO2-afmattet periode lige nu. Vil du gerne sige noget? Ja, det må du gerne. Kom de bare herop. Så der er også en rød streg på den her graf, og den røde streg, det er temperatur, altså vores lufttemperatur, klodens temperatur. Og den kan I se, hvordan den kører her. Og igen herover kan I se, det er ligesom aktiekursen, den er ikke en skid værd, kan I se. Den er helt hernede, ikke? Og så er den så stedet lige en lille bitte smule. Og så hernede har I selvfølgelig årene, ikke også? Og herover der har I parts per million, og I har vores lille fine temperaturskala. Nu har jeg altså ikke temperaturskala på den her, fordi jeg lavede den i morges. Det var ligesom regnstykkerne i skolen, dem lavede jeg også altid lige sidste øjeblik. Det var derfor, jeg ikke blev lærer. Nu kommer der en, der gerne vil fortælle et eller andet spændende. Jeg skal høre, hvad det er. Det er orden. Du har jo. Ja, og jeg hedder Liane Hansen, og jeg er fysiklærer. Men jeg vil godt fortælle, hvorfor forsvandt. Der er jo så meget CO2 i luften. Hvorfor forsvandt det? Tættere på. Tættere på det her? Tættere på. Ja. Hvorfor forsvandt det? Er der nogen, der ved det? Jeg ved det godt. Ja, okay. Det var nok fordi dyrene de døde. Ja, nej, det var ikke og forrådelsen stoppede. Nej, ja, og så er der det, så har vi jo kridttiden. Og der er alle de der, alle de der dyr, som havde de der skaller, det er calciumkarbonat. Og calciumkarbonat, det indeholder CO2. Så de har simpelthen taget CO2 ud af luften. For der er virkelig mange, kridtdyr, der er sagt, dyr med hårde skaller, ligesom vi også har vores, altså alle de der dyr, som har de der hårde skaller, de brugte CO2 fra luften til at danne deres skjold med. Og derfor forsvandt der en masse CO2 ud af luften. Vi kender jo godt alle sammen, vi kender jo nede ved Møns Klint og Stævns Klint, der har vi jo kridttiden. Og det er alle de der kridtdyr, der har taget CO2 ud af luften. Så det er årsagen til, at vi har så lidt
CO2 i luften i dag, men vi skal være glade for, at vi har begyndt at bruge af fossilerne, fordi ellers var vores liv på jorden måske forsvundet, fordi hvis det forsvinder under 180-150 parts per million, så kan planterne ikke leve. Okay, så det lyder ret okay. Hvordan kan det så være, at vi har nogle politikere og nogle verdensorden, der siger, at vi har simpelthen så meget forhøjet CO2? Hvorfor gør de det? Ja, det er der jo noget økonomisk i. De kan også kontrollere os. Ja. De kan gøre os bange. Ja. Og på den måde kan de lave en masse love, som gør, at... Ja, jeg tænker sådan lidt, kan de gå ind og omvælte hele markeder i de nationale lande? Kan de gå ind og omvælte hele markeder? Ja. På grund af det? Ja, men nu ser vi jo både Kina og Indien, der bruger masser af kul og fossile brændstoffer. Ja. Og jeg kunne godt tænke mig lige at tale lidt om fossile brændstoffer, fordi vi taler kun om, at de udleder CO2. Vi taler aldrig om, hvorfor vi i dag lever i så dejligt samfund, og i en vestlig verden, hvor vi har alle sammen egentlig har det godt. Nu er de i gang med at ødelægge det, men hvorfor taler vi aldrig om alt det gode, som de fossile brændstoffer har gjort for os? De har jo gjort, det er jo en god energi, det er en billig energi, det er stabil energi. Og vi taler kun om den ene ting, at det udleder CO2. Det har givet os et godt liv, og vi skal blive ved med at bruge det. Vi har brug for CO2, ja. Altså, da jeg gik i skole, der lærte jeg jo det her med fotosyntesen, og det var jo, at planten, og der stod sådan, I skal se sådan en flot plante her, der står på en mark, og der bliver tilført noget CO2 til den, og noget kvælstof, og så når solen skinner på den, så udleder den ilt til os. Og det er jo det, alle træerne og blomsterne gør. Så hvad så, hvis nu vi mangler CO2? Så er det vel et problem. Altså, så vi skal have noget CO2, ikke? Meget alvorligt problem. Masser af CO2. Så kan vi godt diskutere om, at der er en masse andre giftstoffer, som vi ikke ønsker, men CO2, hvis planterne kan tåle det, og træerne kan tåle det, så kan vi andre nok også, ikke? Det kan vi. I moderate mængder, klart. Og der er også en ting, vi ikke tænker på. Når vi er i et lokale, hvor vi er mange mennesker sammen, så stiger altså CO2-indholdet i luften, så det er op til omkring 5.000 parts per million. Og det hører vi altså ikke af. Okay. Jeg synes, det er rigtig fedt, at der kommer en rigtig fysiklærer herop og kan overtage uddannelsen af mig. Så vil jeg lige sige til jer, hvor mange af jer har akvarie derhjemme? Har vi nogen akvarister her? Kent. Det kan ikke være rigtigt. Okay, så jeg har et akvarie derhjemme, ikke også? Og der er noget, der hedder CO2 på en flaske. Hvorfor er der aldrig nogensinde nogen politikere, der har forbudt CO2 i akvarier? Fordi der lukker man CO2'en direkte ud af atmosfæren ind i akvariet, sådan så planterne kan få noget af det her CO2. Og så bobler det bare op igennem overfladen resten. Hvorfor tillader de det? Altså, nu bliver de nok sure på mig, alle akvaristerne, for nu kommer der en ny lov lige om lidt, ikke? Eller en ny afgift, ikke? Men så kan I lære det. Sådan er det, når man stemmer på de forkerte. Tak, Thomas. Vi har faktisk en mere omkring CO2. Amir havde også, han har faktisk taget turen helt fra Esbjerg for at komme herover og fortælle lidt. Så velkommen til, Amir. Hej, goddag til alle sammen. Det tager ikke så meget tid. Jeg vil gerne forklare til dig angående parts per millions. Det tager simpel matematisk formule. Når du omdanner til procenter, det betyder i atmosfæren, at den data, der jeg fik, det er fra november sidste år. Og det betyder i atmosfæren, vi har 0,042% CO2 i hele atmosfæren. Og alle mennesker på et år producerer ca. 30 milliarder tons. Og det tager ca. 15 dage, det absorberer gennem naturlige processer, fotosyntese, og også mange CO2 bliver absorberet i verdenshavet. Og det tager kun 15 dage, det kan absorbere al den CO2, der bliver produceret. Det er ikke noget, der kommer fra min hoved eller fra blå luft, det er noget til videnskab fakta. I må gå stille, komme i kontakt til mig, jeg går ned, og du tager billeder, og jeg forklarer til jer. Det var det hele, jeg vil sige til jer. Tak.
Sådan er det, når du trækker alle steder fra, så der er gang i den i dag. Nå, det var dejligt at høre lidt om CO2. Det er jo faktisk den problematik, det hele det bunder i. Det er jo deres agenda i forhold til CO2. Og nu har jeg jo lige annonceret, at jeg gerne vil have kartoffelmanden op, som han hedder, René Lillehjælper. Men jeg ved ikke, hvor han er henne, og om han ikke kan høre mig. Så han sidder og gemmer sig og fyrer den af indenfor, og vi andre står og pisfryser. René, din bandit. Men han er på vej. René er jo en af dem, som har været med, også helt tilbage til, da vi havde blokaden sidste år. Da vi lukkede Danmark, eller vi kørte meget langsomt rundt i Danmark med lastbilerne. Det var sgu meget hyggeligt. Og det var en af de få gange, hvor vi var okay med politiet. Så det gik egentlig meget godt. Renés oplevelse af politiet så er ikke helt den samme, kan jeg forstå på det hele. Og det har han en lille historie om. Fordi det er jo sådan, at René hun faktisk endte med at sidde 42 dage i Brummen for at lave noget, som mange af os højst sandsynligt har tænkt, at nu skal der ske noget andet. Så, men uden at tage ret meget mere af Renés tid, så skal han sådan set selv have lov til at fortælle historien. Velkommen til, René. Tak for det. Ja, det er ikke mig, I skal klappe af, men I må gerne klappe for at holde varmen i hænderne i det mindste. Ja, Håber I hygger jer på live. nu fortalte Michael jo lidt om, at der var en, der havde tabt noget kartofler ude af motorvejen. Det var så egentlig mig. Og i den forbindelse, der vil jeg sådan set gerne lige have lov at bruge 2 minutter på det. Fordi der er ingen af jer, der står her, jo, nogle ganske få, men der er næsten ingen, der ved, hvordan det her det foregik. For det I har set i TV2 og Danmarks Radio, og for det skal være løgn, så hvis I har set det i Australien, så blev det faktisk sendt i nyhederne dernede også. Det er rigtigt. Men de viste jo kun det, de ville vise. For det var sådan, at vi var en lastbil, det var mig, der kørte, og så kørte vi ud af motorvejen, og så havde vi 2 hjælpere med i hver sin personbil, og når jeg tændte katastrofeblinken, så skulle de trække op på hver sin side af mig. Og så spærrede vi sådan set motorvejen, men vi kørte stadigvæk 80. Og så hen over 2-3 kilometer, så tog vi farten af, sådan at det blev langsommere. Og til sidst, der holdt vi bum stille. Og der var lang kø. Og så tippede hr. Jørgensen. Og så dyttede vi. Og så kørte vi. Men troede jeg da for helvede af, de der forbandede byboere, undskyld, eller hvem det nu var, de havde så travlt med at komme på arbejde, at de gjorde da alt, hvad de kunne for at køre igennem de der kartofler. Hvordan dømme kartofler hun havde, det prøvede de jo at køre igennem med lastbil og personbiler. Og det lykkedes dem sgu til sidst. Så var køen jo væk. Og så blev det jo farligt. Og så blev jeg blevet skyld for ikke at stoppe ulykken. Fordi når reglerne siger, hvis du kommer til en ulykke, så skal du standse og sørge for, at den ikke bliver værre. Jamen ulykken, den skete jo bag for mig. Ikke? Så hvem er skyldneren? Ja. Men det lykkedes jo så betjenten at fange mig, og det var egentlig lidt træls nu. Men jeg har aldrig forestillet mig, at jeg skulle ind og se i rummet på nogen måde, bare for sådan et pjat. Men der gik 13 dage, inden jeg blev afhørt. Og det var først den dag, det gik op for politiet, at vi var faktisk kun 3, der havde lavet det her. 3 steder på samme morgen i Danmark. Det kunne de ikke forstå, det kunne lade sig gøre. De havde jo brugt de først, de rendte jo lidt efter Hells Angels og Bandidos og alt muligt, for det måtte være sådan en kæmpe organisation, der havde lavet det. Fordi de er jo ikke vant til at bruge
Må jeg lige spørge om noget? Hvad laver man egentlig i 13 dage, når man sidder helt alene? Det kunne jeg godt lige tænke mig at vide, bare lige hvis nu. Ja, jeg var jo så heldig, at man kunne leje et fjernsyn derinde. Fedt. Kunne man også godt... Det kunne jeg ikke engang få lov til, fordi det er færdig med lige så ringe, som det er serveret for vores ældre, der får frostmad. Alt maden i fængslerne i Danmark, det bliver lavet over i Sønderomme fængsel, fordi det er sådan en arbejdsfængsel. Så de har en flok indsatte, der går og laver mad og pakker ned og bliver sendt rundt til hele fængsels i hele Danmark. Men ja, jeg kunne jo sætte mig ned og se TV2 og Danmarks Radio. Og der var sådan set ingenting. Der var lidt bitte smule den første aften. Og nu skal jeg fortælle jer hvorfor. Ja, tak. Tak for dig, René. Der står noget her, hvor lovgivning og politiske aftaler, det kommer ind fra den der borg derovre. Øst for Valby Bakke. Det er det store skøre hus, ligesom i Asterix og Obelix. Det er ikke helt normalt, dem der kommer ud derindefra. Nu læser jeg lige lidt op. Statsministeren betragtes historisk som pressens minister. Og varetager fortsat overordnede og principielle spørgsmål. Altså fortsat. Og principielle spørgsmål er betydning for pressens vilkår. Lovgivningen på området ligger imidlertid under kulturministeren. Så kommer det vigtige. Rammerne for mediepolitikken fastlægges i de flereårige medieaftaler, der er tradition for at indgå i Danmark. Rammerne for mediepolitikken, det er jo ikke noget med penge eller noget. Vi bestemmer, hvad I skriver eller sender, så kan I få lidt penge. Og så vil jeg så lige... Nu har de der pressen jo rigtig travlt med, især for mange af jer her, og bræller ud med, at landbruget, de lever også kun af støtte, og af EU-støtte, og af EU-støtte. Ja, landbruget får, det her, det er så godt nok helt tilbage til 22, det er det sidste nye, jeg kunne finde. Men ud af 40,51 milliarder euro, der får Danmark 2% i landbrugsstøtte. Og vi betaler altså en hel del mere til EU. Og det vil så sige, når jeg har lige sådan med lommeregner og regnet lidt, så er det altså cirka 6 milliarder, at danske landbrug får af EU-tilskud. Det lyder af en fandens masse penge for mig i hvert fald, som lille vognmand. Men så skal jeg jo også lige tænke på, at for at I kan få de penge igen, der har I jo en helveste bøvl med at udfylde papirer, og jamen, I har samme problem, som vi har i vognmandsbranchen med, at I kan slå en skid, uden I skal skrive ned. Så det koster også for at få de penge hjem igen. Så er vi måske nede jo 5 milliarder, når alle de her konsulenter har fået deres løn for at lave jeres papirer. Og det kan vi da kun sige, nå jamen, det er jo sådan det er. Men er I klar over, hvor meget medierne får i støtte? Medierne i Danmark får 6 milliarder i tilskud fra staten. Og det gør de jo. De er nødt til, og de lyver for os. De er jo nødt til at skrive det, som Mette Frederiksen siger. For det er jo hende, der bestemmer politikken på medieområdet. Så jeg vil ikke sige, de lyver, men de manipulerer i hvert fald en hel del med sandheden. Det er jo pænt sagt. Men de der 6 milliarder, de får i støtte,
Dertil så har de der med at kræve en helvedes masse penge for en reklameartikel. Og alt muligt andet. Plus, at hvis du så skal læse avisen, så skulle du også betale abonnement for at bare få lov at klikke ind på den. Så det bliver sådan set temmelig meget mere end dansk landbrug får i støtte. Men det er dansk støtte. I bønder, I får trods alt for noget, vi betaler til i forvejen, for at få noget hjem igen. Her er det også alle sammen, der betaler til det løgnemedie. Og det er faktisk lidt sjovt, fordi i mandags, da jeg stod og sagde noget lignende det her oppe i Aalborg, der stod i TV2 med film og det hele, og Danmarks Radio med film og det hele. Efter jeg fortalte det her, så gik det 2 minutter, så var de væk. De snor lige rundt og hele, så var de væk. De har hele eftermiddagen gået og sagt, vi skal have en interview, vi skal have en interview. Der vidste de, hvem der var. Og det der er galt, det er, at Mette og kompagni, de har simpelthen sagt, ham der kartoffelmanden, ham hører noget som helst om i jeres medie. For dengang jeg sagde, at det var mig der kartoffelmanden, bum, så var de væk. Det er kun for at fortælle jer, journalister og medier, de er gode nok, men vi skal fandme med person, at de tager røven på os i hvert fald. Og det er derfor, vi har vores egen medie med i dag. For dem kan vi sgu stole på. For så er vi sikre på, at det, der kommer ud, det er sandheden. Har de mere? Ja, dig. Ja, møg. Dejligt. Så har jeg stået for lige at skulle sende det her lille brev med nogle små spørgsmål til, krav, ja, det vist, vi kalder dem, ja. Nogle krav. Det er krav, ja. Ja, nogle krav. Og så, vi har jo, det er jo med vilje, at de har fået 14 dages frist. Fordi vi, som vognmænd, landmænd, fiskere og alle andre, hvis der kommer noget fra staten, så kommer det som regel i e-boks fredag eftermiddag, fordi så går du lige nå at køle ned til mandag, inden du kan få fat i nogen, når der er et krav om et eller andet. Og så har du 14 dage til at få styr på tingene. Så sender jeg det her på en mail. Så kan vi så starte med statsministeren, som jeg har sendt til. Alle henvendelser bliver læst, og statsministeriet vil vende tilbage til dig, hvis din henvendelse giver anledning til det. Jeg har ikke hørt noget endnu, så det må ikke give anledning. Åbenbart. Jeg synes at det er sådan lidt vigtigt lige at komme på banen. Vores landbrugsminister, som sad og tudede i avisen den anden dag over, at han ingen medieomtale havde fået i mandag, men det gjorde vi. Han skriver, at ministeriet bestræber sig på at vende tilbage inden 4 uger. 4 uger! Hallo? Hvad? I kan da få en 100 til benzin, hvis det kniver. Nej, 4 uger svarsfrist, det kunne de ikke tillade sig. Men hvis I skal noget, så er det 14 dage, ellers så er det bare kæmpe bøder. Det er bare ikke i orden. Regeringen, de sidder derinde på vognen og lægger planer for vores erhverv. Og det er jo ikke planer, der kommer os til gode i hvert fald. Og der er slet ikke forbrugerne, og overhovedet ikke klimaet. For vi har noget klima, men når vi har et klimaproblem, det er noget andet. Og det der med, at vi bare skal putte nogle penge ned i en kasse, jamen så har vi opfyldt nogle mål og nogle krav og pis og papir. Jamen det redder der ingenting, for vi kører stadigvæk og bruger dieselolie på marken, og det gør vi også ude på landevejene.
Og fiskerne skal sgu også bruge dieselolie. De kan sejle ret langt på en lille batteri. Fiskerne. Jeg ved ikke, er der fiskere her i dag? Bare en enkelt fisker vil vi gerne have op her og lige fortælle jeres historie, ellers så gør jeg det kort. En fiskefartøj om Thyborøn, Hirtshals og deroppe af, de bruger cirka sådan rundtal 1 million liter dieselolie om året. Det er så lige sten 2,26 kroner i afgift. Der er en lille reduktion på det til at starte op på, men det skal op og koste 2,26. Det vil sige, at sådan en fartøj, den skal have over 2 millioner i overskud sidste år, bare for at kan betale den afgift, der nu kommer det kommende år. Er der nogle fiskefartøjer, der har haft 2 millioner i overskud, så tror jeg, der var mange flere fiskere i Danmark. Det er der nemlig ikke. Så de kan lige så godt bare blive hjemme. Det kan ikke betale sig at sejle ud af fisk. Fordi at en dansker, han skal betale afgift i Danmark. Men en nordmand, han kan godt sejle ned og tanke og læse hans fisk af og tanke dieselolie. Fordi han kan trække afgiften fra, for han køber det i et andet land. Det er jo ikke i orden. Den anden dag var der 2 fiskere fra, jeg tror faktisk det var Hirtshals. De lå over i Sverige og tankede dieselolie, fordi det er meget billigere. Dieselolien er i princippet dyrere per liter derovre, men det var billigere nok at tanke hjemme. Det kan faktisk gå for en læsøfisker og sejle til Sverige og tanke sin båd, sejle tilbage og fiske, ligesom han gjorde førhen. Men når nu han sejler til Sverige alligevel, så tager han sgu da lige og losser en gang fisk derovre. Og hvad sker der så? Dem der fabriksarbejdere, der skulle sortere de her fisk og filetere dem og sælge dem og pakke dem, de har ingen arbejde. Og det er den vej, det går. Og det går vildt hurtigt. Så i løbet af 0,5, så har vi ikke en skid at lave op i Nordjylland. Så jeg kan nok vide, hvad det er, de tænker, vi skal lave der. Men det er et kæmpe problem. Og det er vi nødt til at stå sammen om. Nu har de så de der 14 dage til at regere på, og nu er det så sådan, at det er på en uge jo. Næsten. Og når de 14 dage går, så er det jo spændende at se, hvad der så sker. Retter de ind? Går de af? Eller måske noget helt tredje. Men der sker i hvert fald helt sikkert noget på et tidspunkt, men hvornår, det ved vi ikke noget som helst om. Og i mellemtiden, der skal vi bruge tiden på at vise, at vi kan stå sammen og få folk med til det her. Det er jo fuldstændig tåbeligt, at vi er rigtig, rigtig mange, der skal gå ned i løn, bare for at være til. Problemet er bare, at rigtig mange lønmodtagere sidder jo inde i et parcelhus. Mand og kone, de har måske 800.000 til 1 million eller mere i fælles indkomst. De ved jo ikke, at der ser landmænd med cirka 100 køer eller sådan noget, der bare har en fælles indkomst på 500.000. Men de arbejder så bare lige 3 gange så meget. Sådan en lille familie, de arbejder typisk 120 timer uden for stuehuset. Så har de lige regnskaber og alt muligt andet pis papir. Og dertil kommer så lige det her med Bovaer også. Bovaer, der skal gemmes alle markader fra hver en sæk. Følgesedler og skidtermøglort. Det skal man dokumentere, man har til at ligge. I 10 år! 10 år! Alt andet her 5 år. Det er totalt tåbeligt. Og så har jeg lige en indskyldelse, og jeg ved, om der er nogen, der har sagt det før. Men Bovaer er jo kun midlertidigt godkendt i EU. Det er kun midlertidigt. Og hvorfor er det det? Det er fordi, man kan ikke godkende nogen, man ikke ved, hvad langtidsvirkningen er. Og det er der problemet ligger med Bovaer.
I mine øjne i hvert fald. René for president. Men altså, vi skal have folk til at interessere sig lidt for det, og grunden til, at de slår på det her kuvert, det er, kan vi gå hen til en mor med 2 børn, og sætte hende lidt i tvivl om det mælk her, det dur, så støtter de jo også at finde ud af, det her, det gør I jo for min skyld, for at beskytte mine børn. Faktisk. Og når vi har fået alle de unge mødre og fædre overbevist om det, så spreder budskabet bare som steppebrand. Fordi de skal nok fortælle hjemme med mor og far, eller deres forældre, eller bedsteforældre, hvordan det hænger sammen. Og så forstår de den dag, hvor vi måske, når vi sætter hælen i, hvorfor vi gør det. For det der med at bare spærre landet ned og bremse os, irritere og være træls, men det får vi ingen medhold af. Vi skal have alle med. I hvert fald alle dem, der kan forstå det her. Og det er det der problem, det er at forstå, hvordan vi lever i vores dagligdag og skal knokle røven ud af bukserne for ingenting. Det er det der problem. Men alle kan hjælpe med at sprede budskabet om det her på hver. Fortæl det til venner, familie og bekendte. Det er flyers ud og så videre. Men husk, det er ikke Arlas skyld. Husk det. Det er ikke Arlas skyld. Det er regeringen, der har lavet en lov. Husk det. Og i øvrigt så findes der rigtig mange andre tiltag, hvis man absolut skulle reducere en eller anden bøvs. Man kan i dag der kan de brænde metan af fra gylden af. En ko Bovaer er det 6 eller 8%, den nedsætter. Ja. Ja, 8% i påstår, ja. Men med sådan en lille afbrændingsanlæg, der har de lavet det til, at man kan brænde 20% af per ko, uden at tilsætte noget som helst. Man brænder bare metanen af. Og så skal man ikke engang putte kemi i konen. Det var da lidt smartere. Men nej, der er penge i Bovaer. Det er der, den ligger. Men når I spreder alt det her, så ser vi, hvad der sker, når der er gået de 14 dage. Så tager vi en bestik af situationen, og vi skal have samlet. En af grundene til, at vi laver de her meget fredelige demonstrationer, er jo, at vi skal have folk op af stolene. Og det har jo hjulpet helt vildt. For jeg er helt 100% sikker på, at fordi det lykkes i Aalborg i mandags, så kommer der så mange her i dag. Og det skal I have 1000 tak for. Det er vildt imponerende. Så sent som i går morges, der havde jeg måske fornemmelsen af, at vi med lidt held kunne blive 50. Og jeg aner ikke, hvor mange vi er her, men der er mange flere end 50 i hvert fald. Det er så flot. 1000 tak for det. Må jeg lige sige noget? Så hvis I vil gøre en forskel i jeres lokalområde, så ligger der hernede folder, I kan dele ud, og der er både små, og der er store. De store er til traktoren at køre rundt med. Og lad være med at smide dem et sted, hvor der bliver vådt og sådan noget, for det kan de ikke holde til. Men aflever det til børnefamilier og andre, som er potentielle. Nede i børnehaven og fritidscenter, og der hvor alle de unge mødre de er. Så hvis I vil være med, så får vi med, og de kan scanne en QR-kode, og der er nogle videoer med, blandt andet Michael, han fortæller om Bovaer. Brita, dernede er også på, og ham moviestaren der fra det nordjyske, han er også med. Husk, der skal være til alle, så fordel dem lidt imellem jer. I skal bare tage, sådan I har lidt, men vi har kun 70.000, og de får altså hurtigt ben at gå på. Men tag endelig nogen med, og tag med de der landmænd, der kommer helt ned fra øerne af, og fantastisk tak for det. Tag en håndfuld med og fordel ud til nogle andre, der kan dele lidt ud og noget. Husk det. Og så må vi så se, når vi kommer længere frem, der er lavet nogle planer for, hvad man kan gøre. Der er både en plan A, B, C, D og E.
Men hvilken en vi skal bruge, det er ikke godt at vide. Og forhåbentlig skal vi slet ikke bruge nogen plan. Fordi jeg håber, at regeringen går af inden den tid. Men der skal I huske, de her krav, de gælder til hvilken som helst regering. Uanset hvad, så fordi regeringen går af, så er de her krav altså ikke forsvundet. Den nye regering, der danner sig, må jo så lade sig ud fra de her krav. Og så en anden ting, vi har en donationskonto til netop at dække sådan noget som flyers og plakater og de her udgifter, vi måske har rundt omkring. Det er kun direkte, og det er lovligt indsamlet og så videre. Og der er kommet, i går tror jeg, der var op på 12.000. Der er kommet ind af små beløb af 100, 150 og 25 kroner. Tusind tak for det. Men I må gerne støtte, hvis I har lidt mere. Fordi vi får altså nogle udgifter til nogle flere flyers og nogle ting. Jeg tror ikke, jeg vil sige mere andet. Tak. Og det siger vi også for det. Og husk, I kan høre Onkel Peters podcast med René om hans indsats med de her flyers, kartoflerne på Storebælt. Det kan I på kanalen. Ligger allerede over. En hel del af. Ja, og det er... Der er jo et helt team bagved, som sørger for alle de her forskellige ting. Tættere på. Nej, så kan de jo høre mig. Og det team har jo gjort en kæmpe indsats for at få de her ting til at fungere og få gjort alt det her klar, også til i dag. Så et stort tak til alle dem, der ligesom bidrager. Så kan jeg jo se, at landmændene, de står sådan lidt langt væk herfra. Har I ikke lyst til at komme tættere på, gutter? Altså, vi vil gerne have jer herind, så vi ikke behøver at stå og råbe så højt. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig, nu har jeg en af de ældre landmænd her. Vi har stået og fået en sludder for en sladder. Jeg er selv uddannet landmænd. Og kage har vi også fået. Har vi også fået kage? Ja, og kaffe. Kaffe. Kaffe er der, ja. Vi har fået en sludder for en sladder. Som sagt, så er jeg selv uddannet landmænd. Det er godt nok sindssygt mange år siden. Jeg kan stadigvæk godt kende gris og en ko. Men Peter, der står her og gerne vil komme ind og fortælle lidt også. Han er landmænd og har været det i 42 år. Han er en af de her landmænd, som faktisk har branchet ud, så han er landmand både i Danmark og i Sverige, så han er international. Så, men han har lidt omkring vandrammeaftale og forskellige ting i forhold til det at være svineproducent i dagens Danmark. Så værsgo, Peter. Ja, hej alle sammen. Jeg hedder Peter Kjær Knudsen, og som sagt har jeg været landmand i 42 år og har svineproduktion og planteavl. Og vi har i 2016 også købt et landbrug over i Sverige. Og det jeg sådan set vil fortælle jer lidt om, det er den forskel, der er mellem Danmark og Sverige. Nu har vi jo en trepartsaftale, der er vedtaget. Og det værste i den trepartsaftale for os landmænd, det er det vandplaner, der er lavet og vedtaget. I de vandplaner, der står der, at vi skal spare 13.700 tons kvælstof ind i landbruget. Det skal vi sørge for ikke løbe ud i havet. Yderligere ud over det, vi har sparet. Og når vi regner på, hvor meget der nu udledes i forhold til, hvis det hele var natur. Altså hvis man nu forestiller sig, at hele Danmark var natur med skove, som de ville lave og så videre, der slet ikke var noget areal, der var drevet som planteavl, så ville vi kunne spare max 3.000 tons. Det vil sige, at vi mangler 10.000 tons, som er fuldstændig umuligt at skaffe og spare op. Så den her plan, den er mislykket fra starten. Det er jo umuligt. Men det der så er helt grotesk, det er jo så, når jeg så tager min bil og så kører over Øresundsbroen, og 2 timer efter jeg er startet fra Valsø, så holder jeg op i Laholm. Og så har jeg et landbrug deroppe, hvor reglerne er fuldstændig vendt på hovedet i forhold til Danmark. Der er det nemlig sådan, at det er fuldstændig lige meget, hvor meget kvælstof vi bruger. Det er fuldstændig lige meget, hvor meget gødning vi spreder på vores marker i forhold til kvælstof. Det er ikke registreret nogen steder, fordi svenskerne siger, at det har ikke nogen betydning, hvor meget kvælstof der kommer ud i havet. Det, der har betydning, siger svenskerne,
det er fosforen, der har betydning. Og i Sverige, der må vi kun bruge 20 kilo fosfor per hektar. Det er maksgrænsen. Og jeg kan også godt forklare jer fysikken og biologien i det. Og bare lidt hurtigt, fordi hvis man ikke kan se det på kameraerne, så har han en I Love Bacon-kasket på. Fordi det er sådan, at hvis du skal have et sundt vandmiljø, så skal der være et forhold, der hedder 1:7. Og 1, det er altså fosfor, og 7, det er kvælstof. Og hvis det er sådan, det forhold det bliver lavere, så er det, du får algevækst ud i havene. Og hvorfor er det så, at politikerne de siger, at det er vores skyld, at fjordene de dør? Det er fordi, at i enden af hver eneste fjord, der ligger der en stor by. Hvad har en stor by? De har et rensningsanlæg. Og det rensningsanlæg, det udleder fosfor en masse. De skulle rense det fra, men det glemmer de lige. Så er der overløb. Og det er nok sådan noget som 70-80% af det lort, der bliver lavet i byerne, der bare bliver ledt ud, uden at blive renset. Det vil sige, at der er en masse fosfor ude i de fjorde. Nu har den danske regering, eller Christiansborg i det hele taget, så besluttet i mange, mange år, at landbruget skal begrænse kvælstofudledning fra markerne. Hvad sker der så, når der opstrømmes fra vores marker kommer mindre kvælstof ud i fjordene? Så bliver fosfor- og kvælstofforholdet endnu mere skævt. Så kommer der til at mangle kvælstof. Det er ikke for meget kvælstof, der mangler kvælstof. Hvordan kan jeg nu stå og påstå det her? Jeg er nok fuld af løgn. Nej, det er nemlig sådan, at det er bevist det her. Men over i Canada, der var der en kæmpe stor sø, som var så forurenet, fordi der lå et rensningsanlæg udledt til den sø. Så var der en professor, en kanadisk professor, som fik lov til at dele den her kæmpe store sø op i 2. Så han fik simpelthen lavet et spærret midt på søen, så der var lige pludselig 2 søer. I den ene halvdel af søen, der var rensningsanlægget stadigvæk, der udledt til søen. I den anden halvdel, der tilførte han kvælstof. Han hældte kvælstof ud i søen. Mange tons. Jeg kan ikke sige hvor mange, men det er også noget med mange kubikmeter osv. Men resultatet, det var, at efter 2 år, så var den halvdel, hvor han hældte kvælstof ud i søen, fuldstændig ren. Der var helt klart vand, som man kunne se i bunden. Mens at den anden halvdel, hvor rensningsanlægget stadig lukkede sit lort ud, der var stadigvæk lige forurenet eller mere. Så det her, det er ikke løgn. Og det, der er grotesk ved det her, jeg tager det lige en gang til. Man har nogle regler i Danmark, der siger, at vi skal begrænse kvælstof, og vi må lukke fosfor ud. I Sverige på den anden side, så kan I godt lige se for jer, at vi har lige Jylland og Sjælland og Sverige. Og så har vi noget vand derinde midt i, og det hedder Kattegat. Fra den ene side, der har man en regel om, at man ikke må lukke fosfor ud. Fra den anden side har man en regel, at man ikke må lukke kvælstof ud. Hvordan kan det lade sig gøre, at begge ting er rigtige? Det kan jo ikke lade sig gøre. Der er en, der løber. Og jeg tror på, det er Danmark efter det her fortalt. Tusind tak, fordi I vil høre på mig. I love bacon. Og det var lige præcis som et vidneudsagn, vi gerne vil have flere af heroppe. Og hvis ikke I har dem i dag, så har I dem helt sikkert næste gang. Skal vi ikke lave en aftale om det? I har sikkert noget i jeres hverdag, som vi gerne vil dele med folket. Er det ikke rigtigt? Er der nogen af jer, der har noget, I gerne vil dele med folket derude? Alle forbrugerne? Så skal I skrive en tale til næste gang. Så er det ikke kun 5, der står her. Så er det 10 eller 20, der står her næste gang. Og jeg har sgu ikke stået sådan et sted her før og snakket til så mange mennesker. Jeg har gjort det på en teknisk skole engang, men det var ikke så meget. Så det er altså ikke farligt at stå heroppe. Så det skal vi lige lave en aftale om, at I gør til næste gang. Og så skal jeg trukke en masse lastbilchauffører med os. Og vognmænd.
Selvom at der holder lidt mange traktorer i dag, så tænker jeg, at så må alle vognmænd holde nede bagved. Og så skal vi ellers lige præsentere den næste. Vent lige lidt, fordi vi har faktisk en forbruger, der gerne vil sige noget. Har vi? Ja, det har vi. Vi har en forbruger, der gerne vil sige noget. Vi har faktisk en, som har været meget aktiv i forhold til at råbe folk op i meget lang tid. Og hun plejer at være meget godt i talesætning. Så Jeanette, har du ikke lyst til lige at komme herhen og sige lidt? Du får lige et par minutter også til at fortælle en lille situation. Jeg ved, jeg skal tale ind i det her hoved, og det gør jeg så. Jeg hedder Jeanette, og jeg har været med i det her i mange år. Og jeg er sindssygt glad for at se alle de landmænd. Det er jo helt vildt, mand. Og det er det, vi skal. Vi skal samle folket. Og det var faktisk ikke det, jeg vil sige, og jeg skal nok holde mig til emnet. Det korte og det lange, det er, at det er det her Bovar, vi snakker om. Og det har en kæmpe indvirkning i mit liv. For jeg kan faktisk ikke gå ud i et supermarked og købe noget som helst. Hver gang jeg går ind i et supermarked, så kommer jeg ud med lokumpapir og kattemad. Men jeg har sgu ikke noget mad med hjem. Hvorfor har jeg ikke det? Det har jeg ikke, fordi hver gang jeg tager noget og kigger på det, så bliver jeg nødt til at sætte det tilbage. Og vi snakker om, at det er Bovar i mælk. Er I klar over, at det ikke kun er i mælk? Det er i ost. Det er i kiks. Det er i creme fraiche. Det er i brød. Det er i alt, hvad vi dagligt æder. Jeg kan ikke spise noget. Jeg spiser økologisk rugbrød, tomater og løg og mayonnaise. Det er sådan set det, jeg lever af. Jeg kan overhovedet ikke købe noget i de fucking lortebutikker. Altså, jeg ved ikke, hvordan I har det. Men vi kan ikke købe noget mad mere. Alt det mad, der er på hylderne, er gift. Det var bare det, jeg ville sige. Sikke lorteliv. Jeg synes også, det er et meget kedeligt udvalg derude, når man skal ud og handle. Især hvis du har boet i andre lande. Du kan bare tage til Sverige og så se, hvad for et udvalg der er der. Nå, men det var bare lidt omkring et udvalg. Er der flere, der vil sige noget, før vi går videre med den sidste taler? Ellers så vil jeg gerne sige velkommen til Michael Jackson Jacobsen. Og han er chauffør. Og han har vist nok været en masse forskellige ting førhen, selvstændig og vist også lidt selvstændig stadigvæk. Og så er der noget med, at han har en personlig Facebook-side, hvor han holder mange fine taler til folk om alle mulige emner. Og jeg ved, at han har for 14 dage siden haft en video, hvor han havde 325.000 visninger. Er det ikke rigtigt? Og det må være rimelig stort, især hvis man har siddet og prøvet at lave mange videoer, uden at få noget godt ud af det. Så må man sige, at det er temmelig stærkt gået af Michael her. Så jeg tror, han vil gerne fortælle os en hel masse ting. Jeg ved, at han har en længere tale. Så jeg synes, I skal komme tættere på scenen, og så høre, hvad han har at sige. Giv ham en hånd. Tak, Thomas. Var der noget? Vi har jo hørt en del om og fra mig i dag. Men ordene fred og harmoni, de smager godt, gør de ikke? Hvordan kan det så være, at vi bliver ved med at se med den her situation? Vi har nogle myndigheder, der bliver ved med at justere på vores livskvalitet og vores liv i det hele taget. Bovar er blot det sidste emne lige nu. Der har været mange andre ting. Der har været mange andre emner, vi har kigget ind i. Thomas har nævnt lidt om CO2 i dag. Vi har haft et par politikere heroppe og fortælle lidt om deres situation også. Men det hele bunder jo så i, at vi har et system, som et eller andet sted har en udfordring i forhold til at sørge for, at livet for os er godt. Jeg har svært ved at se, at vores børn skal komme til at se en fornuftig fremtid med den situation, vi sidder med i dag. Og når vi kan tillade, fordi at det bliver gemt væk, at vi ikke får den rette information i rette tid, at vi selv skal opsnuse på grund af en whistleblower, at det her Bovar er på vej ind i vores fødevarer. Et præparat, som vi faktisk ikke er sikker på nogen som helst måder. Et præparat, som rent faktisk kan justere på mænds fertilitet, i det de skal tilføre det til køernes foder.
Hvordan kan man forestille sig, at det kunne være noget, som var relevant for køerne? De påstår godt nok, både EFSA og et amerikansk studie og et engelsk studie, at der er ikke noget, der går videre til mælken, og dermed over til os som forbrugere. Men det er ikke dokumenteret. FDA, som er det amerikanske setup i forhold til, hvordan vi har med fødevarer osv., de siger, at vi kan ikke dokumentere, at der ikke er potentielle skader ved mænds fertilitet ved anvendelse af Bovaer. Vi kan ikke dokumentere, at der ikke er problematikker. Det er jo skræmmende, at man så stadigvæk ovenikøbet går ud og lovgiver om det. Som det eneste land i verden, så har Danmark lovgivet omkring det her, og faktisk presset vores bønder til, at hvis de ikke gør, som de får besked på, så er der bøde og potentielt fængselsstraf og hente ved det. Og ganske rigtigt, som René sagde tidligere, vi har slået på, at Arla et eller andet sted var den store synder. Det er de jo sådan set ikke. Det er jo myndighederne, der er den store synder. Arla er bare den forlængede arm, der et eller andet sted leverer den her situation på baggrund af det, som de bønder, der har konventionelt landbrug, er tvunget til at gøre. Så det hele er tilbage til myndighederne. Men vi er jo endnu længere tilbage, for hvorfor er det, vi skal bruge det her Bovaer? Det skal vi jo, ifølge myndighederne, fordi at køerne bøvser for meget. Hvis man kigger på hele verden, så har vi i Danmark 1,5 million køer, som Torbjørn siger. I Kina har de pænt mange flere, og i Indien der er der 15 millioner køer. Så lille Danmark har ingen indvirkning på det der overhovedet, som udgangspunkt. Så hvorfor er det, at vi har en lovgivning, der gør det? Det vil være de store lande, der skulle lave den lovgivning. Men vi har det i Danmark. Der er mange andre af de emner her, de 14 emner i dag, som man kan tage op. Jeg er ikke 100% inde i dem alle sammen. Men sådan en som vejafgiften, det har også noget med det her at gøre. Det er CO2, det er CO2, det er CO2. Det er en klimahistorie, som vi ikke kan få dokumenteret. Jeg har indtil flere gange nu tilbudt af de her såkaldte medier og myndigheder, at vi kan tage en snak om det her med CO2. Og jeg er lægmand, jeg er chauffør, jeg er uddannet landmand, jeg er borger i det danske samfund, jeg har børn, som jeg gerne vil passe på, og jeg vil gerne være sikker på, at det vi gør i forhold til børnene, det er fornuftigt. Men der er ikke nogen af dem, der har turde tage snakken endnu. Fordi der er ikke nogen af dem, der kan dokumentere, at vi har et CO2-problem. Og da vi ikke har et CO2-problem, så vil alle de her tiltag absolut ikke have gang på jorden. Og det skal vi kigge ind i. Vi skal virkelig kigge ind i, hvad er roden til alt det her. Det er deres CO2-snak. Og CO2-snakken har ikke gang på jorden. Det er jo sådan, at hvis man som gartner har en vækst, man gerne vil have i sit gartneri, sit drivhus, så er det sådan, at man faktisk kan gå helt op til 1500-1800 ppm, som Liane fortalte tidligere, fysiklæreren. Og helt op til 5.000 kan man godt opleve i et lokale, hvis man sidder mange til en undervisning, så kan man godt opleve det, så vi dør ikke af det. Så når vi ligger på 440 ppm ude i naturen, og det kan man ikke definere på et givet område, det er jo hele naturen, hvor den ligger på 0,04% faktisk. Og vi kan komme op til de her 1500-1800, og så planterne har en bedre vækst på baggrund af det. Så giver det jo ikke mening, at vi forsøger at reducere den fra 440 længere ned. Niels Christensen fortalte faktisk i Aalborg, at når vi kommer ned på omkring 320 ppm, så begynder fotosyntesen at svigte. Og fotosyntesen, for os, der ved, hvad det er fra fysiktimerne, jamen det er jo faktisk det, der producerer ilt til os. Så hvis den begynder at svigte ved 320, og den faktisk forsvinder helt ned ved 200 ppm, så er vi jo på vej i den forkerte retning. Så reducerer vi jo vores eget livsgrundlag. Så hvorfor er der ikke nogen af medierne og myndighederne, der tør tage det her op på en kritisk måde, i stedet for bare at køre klimahistorien videre? Så med den demonstration, vi har haft her i dag, og med den tilslutning, vi har haft her i dag, hvilket jeg indtil flere gange har rost, det er jo fantastisk at se, at der er så mange landmænd, der faktisk kommer og deltager. Men vi mangler den almindelige borger. Vi mangler herre for Danmark, som forstår, at det her, det er vi nødt til at tage fat om nu. Vi er nødt til at gøre noget anderledes. Vi er nødt til at sikre, at vores børn har en fremtid at kigge ind i.
Det nytter ikke noget, at vi bliver ved med at lade myndighederne manipulere med fakta. Det nytter ikke noget, at vi lader myndighederne blive ved med at lovgive omkring nogle ting, som rent faktisk ingen gang har på jorden. Det kan ikke være rigtigt, at landmændene skal se det her som en situation, hvor de faktisk bliver tvunget til at gøre noget, som strider imod det at passe på deres dyrehold. Og det skal vi som forbrugere bakke op omkring. Vi skal hjælpe bønderne nu. Så lad os nu sørge for, jeg kunne fortsætte længe, men jeg skal også lade jer hvile ørerne. Men lad os nu sørge for, at børnene får noget at kigge ind i, som er en fremtid. At vi leverer det, vi står med i dag, bedre videre til dem, når vi overgiver stafetten til dem. Så vi fortsætter det her. Det her, det er kun starten på demonstrationerne mod at få stoppet det her. Men det er jo pisse vigtigt, at I bakker op om det her hver gang. Det kommer til at koste lidt diesel, ikke? Men når man siger, for at tjene penge, så koster det et eller andet at tjene de penge. Så det må bare være en udgift, det også. Er der ikke noget, man kan trække det fra, eller hvordan? Og hvis man er selvstændig. Så den sidste ting i forhold til det, det er for mit eget erhverv i dag, vejafgiften. Den trådte i kraft her per 1.1. Og herinde i min fine lastbil, der har jeg fået monteret en boks, som vognmand han var tvunget til at få monteret. Hvis han ikke har den boks, så når han bliver stoppet af politiet, eller vi står med en situation, der holder en af de her fotovogne. De har fået nogle nye fotovogne, der skal registrere os også oven i købet. Så koster det 4.500 kroner. Oveni, hvis det er sådan, at vi overtræder og kører hvilesebestemmelserne. Det er gebyr. Men jeg har faktisk lige hørt så sent som for 2 dage siden, på en af de her grupper, jeg følger inde på Facebook, at en vognmand på nuværende tidspunkt er blevet tvunget til at betale 250.000. Han har sådan en del biler, men 250.000, som videreføres til forbrugerne. Fordi han kommer jo ikke til at betale det. Det bliver jo lagt oven i prisen for transporten. Og det betyder også, at der er en del vognmænd, der i dag overvejer at stoppe, hvis det her det fortsætter. Fordi det er simpelthen blevet for dyrt. Det er ikke rentabelt, fordi kunderne vil naturligvis ikke betale de her fordyrende omkostninger. Så det er blevet for dyrt at drive vognmandsforretning. Så der er flere af de mindre vognmænd, der ligesom knækker nakken på det her. Præcis. Det betyder jo så også noget for landbruget, fordi de her mindre vognmænd, som potentielt knækker nakken, det er jo faktisk dem, der betjener landbruget med alt det, de kører til og fra ude hos dem. Så det kommer også til at betyde noget. Så det er hele vejen rundt, myndighederne er i gang med at devaluere Danmark. Det skal vi have stoppet. For vi er nødt til at give det her bedre videre til børnene, end det står med i dag. Tak for nu, og så håber jeg, at vi ser jer igen alle sammen, og endnu flere næste gang vi samles. Følg med på Fjæsbogen. Vi er der, og den her til trakterne, til landmændene. Ind og tilmeld jer derinde, fordi så får I besked med det samme, når der er noget nyt under opsejling. Og så glæder jeg mig til at se lige så mange, og om ikke flere, traktorer næste gang. Tak for nu. Tak til Michael. Så har vi en enkelt taler til de bare plads her. Stor hånd til Kent Nielsen. Tak til Michael, og sær tak til Michael for at nævne børnene. Børnene er Danmarks fremtid, og vi skal give vores land videre til børnene. Tak til alle fremmødte i dag, især landmænd, men også alle godt folk. I dag skriver vi Danmarks historie. Vi skal have vores land tilbage. Vi skal ikke forgiftes, vores dyr skal ikke forgiftes, vores natur skal ikke forgiftes. Nok er nok. Men jeg er egentlig gået på scenen i dag for at lige slå slag for dyrene. For det er dyrene, man vil ramme. De danske landmænd er presset på alle mulige måder til at give ikke okay forhold for dyrene. Men lige så gør man ude i EU-støttede projekter med helårsafgræsende dyr, som ikke bliver vinterfodret, som ikke får dyrlægebehandling, men får en kugle,
når det er, at de ikke kan mere. Folk bliver betalt for at mishandle dyr i Danmark foran vores egne øjne. Lige så i rewilding-projekter bliver dyr ikke fodret, de bliver ikke dyrlægebehandlet, de bliver tilset på afstand, hold nu fast, med en kikkert på 100 meters afstand. De får dispensation i Danmark til at mishandle dyr, imens man plager vores danske landmænd, som ikke på nogen måde kan få rammer og tøj til at holde på grund af regler, regulering, ulovlige love og alverdens pres. Tak til de danske landmænd, vi kan lige farvel til dem. Lige om et øjeblik, så vil vi køre rundt i byen med landmændene. Jeg vil lige slå et slag for uden for dyrene, som jeg synes det er vigtigt at støtte op om. Og grunden til, at jeg siger det, det er for at få de danske dyreelskere sammen med landmændene og folket og de danske dyreværnsforeninger til at støtte op om landmændene og folket. Vil vi have bedre vilkår for dyrene, så skal vi støtte de danske landmænd, og en boykot af Arla er ikke vejen frem. Hjælp de danske landmænd ved at støtte op om dem. Jeg vil også lige slå et slag for Facebook-gruppen. Navnet på dem, der står bag ved det her, der starter med NOFFF. No Farmers, No Food, No Future. Gå ind på Facebook-gruppen og vær med der. Det er der, det hele foregår. Jeg vil også lige påtale vores tyske naboer syd for os, der demonstrerer her den 29. januar. De har været i gang i årevis, og de starter op igen i Tyskland, i Berlin, Hamburg og flere andre byer. Og vi vil møde op i København, hvor der er en stor demonstration den 29. januar, hvor vi demonstrerer imod nedbrud af dansk landbrug, af tysk landbrug, af al landbrug i Europa. Så er der nogle klistermærker, man kan købe i dag, men i øvrigt vil jeg bede jer at støtte op med alt, hvad I kan om det her. Peter, hvad var det ellers? 3 ting. Peter kan ikke huske det. Nå, jeg vil bare takke jer alle sammen for at være med her i dag, og husk på, i dag er ikke sidste dag. Der kommer demonstrationer, der kommer blokader, der kommer nedlukninger, der kommer strejker i Danmark. Vi skal have vores land tilbage. Nok er nok! Tak for jer alle sammen. Tak til Ken Nielsen. Den aller sidste taler vil fortælle jer lidt om grundloven. Så prøver vi. Du tager bare den der er der, ja. Ja, jeg har jo forsket i grundloven. Jeg hedder Martin Tisvilde, og jeg har skrevet 11 bøger om grundloven og grundlovens historie. Og grunden til at møde op her, det er jo simpelthen fordi, at der vil ske nøjagtigt det samme her, som der er sket i Mink-sagen, hvor man bare kan overtræde loven eller køre hen over borgernes rettigheder, uden at der sker noget, indtil at vi som borgere lærer grundloven at kende. Problemet er, at den, der har magten, gør det lidt usynligt og har nogen til at gå foran sig, som vi så bliver sure på. Vi kan for eksempel se, at Mette Frederiksen jo ikke kom for en rigsret, selvom alle var enige om, at grundloven var overtrådt. Og grunden til det er, at det ikke var Mette Frederiksen, der overtrådte grundloven. Mette Frederiksen har overholdt grundlovens paragraf 13 eller 12, og grundlovens paragraf 12 siger, at kongen er rigets øverste myndighed og udøver sin magt igennem ministerne. Og når Mette Frederiksen bare var en minister, og hun bare har gjort, som kongen har bedt om, så har hun overholdt grundloven. Men i paragraf 8 står der, at hvis kongen overtræder grundloven, så er betingelserne for at være kongen ikke længere opfyldt. Og det kunne være grunden til, at dronningen gik af før tid, fordi hun faktisk var den, der havde overtrådt grundloven. Men jævnfør paragraf 13 i grundloven, så er kongen ansvarsfri. Og det er det, der er problemet her. Det er ansvarsfrit hele tiden at overtræde vores rettigheder, som vi tror, vi har. Men som vi først får i det øjeblik, at vi forstår, hvem det er, der gør alt det grimme mod os. Det var bare det, jeg vil sige. Tak. Tak for det. Tak for indlægget. Til alle jer, der kører i traktor, en opfordring. Kør en tur i byen og vis I til stede. Og
Alle landbrugsmaskiner, husk at melde jer ind i Facebook-gruppen. Tilmeld traktor. Og det var de sidste ord for i dag. Og det er kun landmænd, der er i den gruppe her. Og husk at kigge på den her gruppe, der også hedder Tilmeldt Blokade. Tak for i dag, tak fordi I kom. Vi ses igen næste gang. Husk at holde øje med vores Facebook-grupper. Og det er den, der hedder NoFFF. Gå ind og meld jer ind. Hold øje med, hvornår den næste demonstration kommer. Den kommer lige om lidt. Onsdag i Jylland. Jeg ved, der er en masse derovre, der starter noget i Skjern og i Ribe. Så tag det over, hvis I vil støtte. Og var det ikke det, vi havde på bedingen i dag? Der var ikke andre spændende ting, vel? Nej. Tak for i dag. Kan I have det rigtig godt. Og med det lukker vi livestreamen ned her, venner. Tusind tak, fordi I var så mange, der så med. Og vi lader livestreamen her ligge, så man altid lige kan gå ind og kigge, hvis der var et eller andet, man ikke lige fik med. Hej hej, love you, husk nu, DFGN, du er fucking god nok.